igen. Og i dag skal vi starte med en, jeg tror, I godt kan synge med på. Vi skal have en, hvor man siger to skridt til højre og to skridt til venstre. Arme bøj og arme stræk og klappe, klappe, klappe. Ja, den skal vi have. Og det, der er faktisk vigtigt i den her, det er, at det går hurtigere og hurtigere og hurtigere, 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 hurtigere. Så det sidste går det simpelthen så stærkt, så man kan næsten ikke nå det. Så det er rigtig vigtigt, at man er vågen hele tiden. Ja, og så tror jeg, at vi skal tænde for musikken, fordi jeg er ikke så god til at synge. Så det gør vi. Jeg er assistent på igen. Hun tænder lige musik. Yes! Godt! Arm i siden. Fødder ned. Og så er vi klar til at brække. Og Samba.
rumba, samba, bossa nova, samba og mambo, cha cha cha. Og det er bare helt opmærkeligt. Ja, skal vi prøve? Play helt nederst. Har du fundet den? Ja. Yes. Nå, det var faktisk det. Men ved I hvad, vi ses igen, det lover jeg. Kan I have det godt?